Godmorgen og velkommen. I går kom så regeringens forslag til finanslov. Dem til venstre i salen kunne ikke særlig godt lide det, men dem til højre i salen, de kunne slet ikke lide det. Dem i midten, de synes det var meget godt. Det var også regeringen. Finansminister Mogens Lykketoft kommer en dag sammen med Thor Pedersen fra Venstre og Holger K. Nielsen fra SF. Måske kunne det være lidt interessant at høre, hvor kan de finde hinanden? Hvor kan de samarbejde om den finanslov? Vi får høre klokken cirka 20 minutter over 7. Nu skal det være slut med et sygehussystem, der ikke fungerer. Sådan siger man jo mange steder i landet, men amtsborgmesteren i Frederiksborg, Lars Løkke Rasmussen, er kommet med det hidtil så den mest radikale forslag til, hvordan man kan få systemet til at fungere. Han kommer ind, og han er her sammen med Carsten Koch klokken cirka 20 minutter i 8 til en diskussion af, om hans forslag er noget, der kan bruges over hele landet og løse nogle af de problemer, der er i den danske sygehussektor. Så får vi besøg af en seer i dag. Hun kan ikke lave lasagne, eller som Cecilie ville sige i dag, lasagne. Fordi det er, hvad det er. Nå jamen, det kan ske for enhver at blive lasagne. Det værste ved det er, siger hun, at hendes søster kan lave det, og hun kan ikke. Så derfor får hun hjælp i dag af vores kok, Henrik Jørgensen, jo, som står til rådighed for seere, som har et eller andet madmæssigt problem. Hun får instruktion her lidt senere. Og så får vi besøg af en mand, som har 3 Guinness-rekorder. Guinness-rekorder er på vej mod nummer 4. Han er slagteriarbejder, han er fra Hobro, og han cykler. Og så siger jeg ikke mere, og det er klokken 20 minutter i 9. Gode råd om vin, og nu er der nyheder. Ja. Nyheder. Ole på besøg. Skal jeg så fortælle sandheden? Ole afslører virkeligheden. Det er faktisk også fodboldlandsholdets skyld, at der står den her Herford-tyr i haven. Ole er så... dygtig. Ja. Læge. Ole siger... Er der nogen hjemme? TV2, onsdag den 2. september kl. 20.35. Vores næste gæst har været i Guinness rekordbog 3 gange på sine cykleture rundt omkring i verden. Nu går han efter sin 4. rekord, en tur til Australien på 15.000 km. Velkommen til dig, Lars Nielsen. Du tager afsted her den 19. september. 15.000 km skulle du gerne over at cykle. Hvordan forbereder du dig til sådan en tur? Til daglig derfor bereder jeg mig på den måde, jeg cykler fra Hobro til Aarhus op til Danish Crown, hvor jeg er i pakkeriet. Det er en tur på cirka 30 km hver vej, ikke? Ja, 60 km hver dag. Ja. Og så bliver jeg til en par 100 kilometer i weekenden. Så det løber jeg op, og det er året rundt, eller hele året, jeg cykler. Du er ikke pivet? Nej, det skal man ikke være. Når man er cykelrytter, så er man ikke pivet. Den rekord, som du håber at slå, den er sat af 4 danske cykelrytter i 1985, og de cyklede den der strækning 15.000 km på 80 dage, og du håber at gøre det på 73, er det ikke rigtigt? Jo. Hvorfor har du valgt at slå den? Altså, hvorfor har du valgt at tage til Australien og gøre det? Den sidste årsag, det var sådan set her i sommer, jeg var på en katastrofal tur over Rocky Mountains, hvor jeg trak min cykel igennem. Lad os lige se, vi har et billede derfra. Ja. Jeg gik igennem en halv meter sne. Du er godt pakket ind der? Ja, jeg er godt pakket ind i 2 lag termotøj, ja. Ja. Vi har et billede også af, hvordan vejene så ud, hvad det var, du var ude i. Ja. Sådan noget der. Og sådan startede min tur. Og så besluttede du dig for det? Og den sluttede også i møgvejr de 14 dage der, og det der tænkte jeg, nu skulle jeg altså på en sommertur her i løbet af vinteren. Og så skal man jo ned på den anden side, jo ikke? Ja. Til Australien. Du har som sagt 3 Guinness-rekorder allerede. Nogle af dem, eller 2 gange, jeg får at cykle henholdsvis rundt om og diagonalt over USA. Den ene tur var 10.000 km, den anden var 16.000. Er det ferie, eller er det en udfordring? Jamen, det er begge dele, jo ikke? Det er al min ferie, jeg bruger på og mere til. Og turen, de er lagt efter de størst mulige udfordringer. Den tur, vi lige har set fra i sommeren, det var de højeste pas i USA. Og jeg har haft ture igennem Death Valley, som jo er det laveste punkt i Nordamerika. Der har vi faktisk også lige et billede fra, det kan være, der er billeder, ja. Det kommer der. Som viser sådan en 16 km stigning, med en gennemsnitsstigning på 10%. Og det er rimelig hårdt, når der er 70 grader ude i solen.
Det gik faktisk også galt for dig første gang, du var i Death Valley, er det ikke? Jeg fik et helt slag i Death Valley i 85, ja. Og der vendte jeg tilbage til i 96 for at få revanche. Og det fik du? Det fik jeg, ja. Jeg kørte igennem på 2 dage. Hvordan klarede du dig med vand? Den Death Valley-tur, der måtte jeg sætte mig på cyklen i håb om, at amerikanerne de ville hjælpe mig. Fordi jeg kan ikke slæve 20-25 liter på en cykel. Og det gjorde de så. Så du stoppede bilisterne? Ja. Hver gang jeg stoppede dem, ikke? Så var de og så giv mig et par liter vand for at hjælpe mig over. For folk, som ikke sådan er cykelentusiaster, mig selv indbefattet for eksempel, der kan det godt forekomme at være en meget, meget besværlig måde at rejse på. Hvad er det ved det, der er så... Altså jeg mener, at begive sig ind i Death Valley i 70 grader og håbe, at der er nogen, der stopper og giver dig noget vand. Er det det? Jamen, det er jo det, jeg nævnte før. Det er udfordringen. Hvorfor bjergbestiger de højeste bjerge, ikke? Det er sådan noget galmandsværk, ikke? Det tiltaler jo andre mennesker, ikke? At høre om sådan nogle ture. Så og kommer man igennem det, ikke? Så bruser blodet jo i ens år, ikke? Man bliver ligefrem opløftet af. Ja. Jo. Så det er den kamp, man vinder? Ja, det er simpelthen så. Du cykler altid alene. Du tager afsted på de her ture, som du har taget siden 85. Altid alene. Hvorfor det? Jamen, jeg er måske så meget egoist. Så jeg vil have oplevelsen for mig selv. Nyde dyrene, der går langs vejen tidlig om morgenen, ikke? Mutters alene ude i ørkenen eller skoven, eller hvor det er. Men det er jo fantastisk. Dem, der har prøvet, de ved, hvad jeg snakker om. Men savner du ikke nogen gang at dele det med nogen og sige, ej, prøv at se, eller kan du huske? Det kan jeg gøre ved at holde foredrag om vinteren. Så kommer jeg ligesom af med det der. Og så får du snakket igennem om det? Så får jeg snakket igennem. Det er helt sikkert. Hvad siger familie og venner til, at du... Altså nu er du ikke kone og børn, men resten af din familie og dine venner. Hvad siger de til, at du sådan tager afsted på de her ture? Nu skiftede jeg til Aarhus for knap 4 år siden. Op på Danish Crown deroppe i pakkeriet. Og jeg kunne godt se i starten, ikke, når de hørte, hvordan jeg cyklede frem og tilbage fra Hobro til Aarhus. Ding. Lige deroppe, ja. Og min ferietur, ikke? Jamen, det er sgu da ikke ferie, siger de. Vi vil hellere ligge på stranden. Jamen, nu har de vendt sig til, at jeg godt simpelthen lever på den måde der. Jeg skal ud og cykle i min sommerferie. Så de holdt op med at grine af dig? Hvad? Ja, de holdt op med at grine af dig? De har holdt op med at grine af mig. Jeg tror, de er lidt misundelige inderst inde. Du er 42, du er slagteriarbejder, ja. Og du har som sagt alle de her rekorder. Hvorfor er du ikke blevet professionel cykelrytter? Jeg startede med at køre landevejsløb i 75. Så rimelig hurtigt, der fandt jeg jo så ud af, at det der med at køre stærkt, det er ikke lige mig. Jeg har simpelthen gjort 100% langsomme muskler. Så det er jo ikke godt. Så over 40 km i timen, det er ikke mig. Nej. Men sæt noget distance på, og noget bagage på cyklen, så kører jeg i døgndrift. Simpelthen. Og Lars Nielsen, det er det, du skal ned og gøre i Australien her om små 3 uger? Det vil jeg ned og gøre i 73 dage, ja. Held og lykke med det. Ja. Og mange tak, fordi du ville kigge forbi her til morgen. Ha' en rigtig god tur. Ja, selv tak. Ja. Vi har en ordning her i Godmorgen Danmark. Du ved, hvordan man smiger danskerne. Nej, Christa, jeg tænker på, at vi har Sverige og Danmark imellem. Der har vi et forhold, som bygger på lidt jalousi. Altså, der er nogen, vi ikke vil tabe til i den her verden. Det er svenskerne. Altså, fodbold for eksempel, i sport i det hele taget. Vi vil ikke forlove dig til Sverige. Ja, tak for det. Ja, selv tak. Vi ses i morgen. Ja, jeg kan se, du har modtaget af det hele. Ja. De kan godt mærkes, når man skal køre 8-9 timer på cyklen hver dag, så det er dejligt. På trods af de mange kilometer i sadlen, mødte globetrotteren ikke mange farlige dyr. Jeg så en eneste slange på 13.500 kilometer. Og det må jeg sgu ærligt erkende. Det er jeg både glad for og lidt skuffet over. Det er jeg, fordi de er jo dødsensfarlige. Og den ene slange, den cykel er altså langt udenom. Du kan godt se, du var nede i sol. Ja, du var på der varer, du. Ja, men det er værre med benene. Er det? Men det tør jeg ikke vise. Er de helt kogt op? Ja, fuldstændig. Nå. Så ved du, skal over hente din cykel på samlebåndet. Skal du hjem og sove nu? Det bliver ikke før ved midnatstid. Fordi jeg ved, at tankerne de snurrer rundt i hovedet for mig. Og jeg skulle da også gerne på arbejde i morgen. Den hårdt prøvede cykel klarede imidlertid ikke turen hjem. Den er i øjeblikket strandet et eller andet sted mellem Aalborg og Sydney.
Ja, velkommen hjem, siger vi. Et par millioner kroner, det er hvad 3 dages snestorm over Nordjylland har kostet nordjyderne. Snestormen har ikke været noget billigt bekendtskab. Ved at cykle Australien rundt på under 80 dage. I går kom Lars Nielsen så hjem fra sin lange cykeltur. Udenom. Skal du godt se, du var nede i solen? Ja, du har fået dig varme nu. Ja, om det er varme med benene. Er det? Men det tør jeg ikke vide. Er de helt kogt op? Ja, fuldstændig. Så ved du skal over hente din cykel på samlebåndet. Skal du hjem og sove nu? Det bliver ikke før ved midnatstid. Fordi jeg ved, at tankerne de snurrer rundt i hovedet på mig. Og jeg skulle da også gerne på arbejde i morgen. Den hårdt prøvede cykel klarede imidlertid ikke turen hjem. Den er i øjeblikket strandet et eller andet sted mellem Aalborg og Sydney. Godmorgen og velkommen, Lars, der er med os på en linje fra Hobro. Nu må jeg lige høre først, har du fået din cykel? Der er nogle problemer med lyden, men jeg prøver lige at høre igen, for Lars Nielsen, han har cyklet rundt nu i, vi skal høre, hvor mange dage. Han skulle prøve at slå en verdensrekord. 80 dage er verdensrekorden i at cykle rundt i Australien, og han tog afsted for et par måneder siden og kom hjem her i går. Og han mangler altså sin cykel. Spørgsmålet er, om han har fået den, så jeg vil forsøge mig igen. Godmorgen, Lars. Er du med os fra Hobro? Nej. Lars Nielsen. Nej. Er du med os fra Hobro? Lars Nielsen er ikke med os fra Hobro. Spørgsmålet er nemlig, om det overhovedet er lykkedes ham at sætte den verdensrekord, for det er hårdt arbejde at cykle rundt i 80 døgn. Nå, vi gemmer lidt afsløring, om det er lykkedes at sætte verdensrekorden, og så smutter vi over i køkkenet. Det skal vi nemlig lige høre, hvad det er for noget nu. Nå, så det var dig, der larmede sådan før, Nikolaj? Ja. Yeah. Det vil ikke være så meget støj for at fange pikvarer. Vi kan sige sådan her, at vi opdagede noget, som ikke skulle være sket. Og hvad var det? Det her var for 6 timer siden en hel pikvar, som jeg meget gerne ville have vist, hvordan man skærer ud. Ja. Sådan, jeg vil godt have vist, hvordan man kløede hovedet, og hvordan man klippede fingrene af med den røde saks, og hvordan man til sidst kunne tage rygvolden ud og fjerne halen og alle de ting. Men det er sådan, at når man har et køkken, så har man flere i det, og hvis man ikke taler sammen, så er der nogen, der går i gang med de ting, som... Ja. Og den anden, som vi har i køkkenet, det er Thomas. Yes. Ja, velkommen til dig, Thomas. Mange tak. Ja. Og du skræller jordskokker, kan jeg se, Thomas. Jeg skræller jordskokker. Ja. Hvad siger du? Det er til vores lille tærte, vi laver til pikvarerne. Ja, for hvad skal vi have? Vi skal have pikvarer. Vi skal nemlig have pikvar. Det er sådan, at sæsonen for pikvar er knivskarp, eller helt utrolig god i øjeblikket. De store over Vesterhavet, og de faste... Er den hjemme fra Vesterhavet? Den her er hjemme fra Vesterhavet. Okay. Typisk tegn er, de meget mørke. Typisk tegn er, at de er større. Du finder aldrig, eller det er meget, meget sjældent i hvert fald, at du finder de der pikvar over 3 kilo i Østersøen. Det er en rigtig nordsøstørrelse, den der. Ja, man siger, en eller anden sjov ting ved pikvaren er, hvis vi lige kan nå det, inden vi præsenterer retten lidt hurtigt, det er, at man siger faktisk, at det er 100... rekord ved at cykle Australien rundt på under 80 dage. I går kom Lars Nielsen så hjem fra sin lange cykeltur. Godmorgen, Lars. Ja, godmorgen. Og velkommen hjem. Jo, tak skal du have. Det lykkedes ikke i går at få din cykel med. Er den kommet hjem til dig nu? Nej, jeg snakkede med dem over i lufthavnen, og de vil prøve at finde et sted mellem Los Angeles og så København. Det lyder spændende. Så vi må jo håbe, den dukker op i løbet af dagen. Men du har været i Australien. Hvor mange dage har du været afsted? Jeg var afsted i 76 dage. Og det lyder godt. I den sidste ende, der havde jeg 1,5 dag til at gå rundt og kigge på de forskellige ting i Sydney. Og 76 dage, det siger mig allerede, at det lykkedes dig at slå en rekord. Kan du fortælle, hvad det var for en rekord, du skulle slå? Det var den danske Guinness-rekord, som løb på 80 dage og 15.000 kilometer. Men i den sidste ende, der fik jeg 74,5 dage og så 13.400 kilometer. Og det vil sige, at du har lige skåret en lille uge af rekorden? Ja, altså nu distancen den blev jo ikke så lang, og gennemsnittet blev også lidt lavere. Men nu gjorde jeg jo mutters alene med bagage på cyklen. Og de andre, der har gjort det, de har jo helt team bagved sig. Så må man ligesom veje det op imod hinanden. Jamen det er hårdt arbejde, og du pisker nemlig rundt helt mutters alene. Hvordan holdt du gejsten op? Hvad for noget? Du piskede rundt, og det var hårdt arbejde. Ja. Var du ikke ved at give op undervejs?
Nej, fordi jeg har jo prøvet sådan nogle ture igennem 15 år, og ved, hvordan sådan noget det skal gøres. Simpelthen tage den ene dag efter den anden, ikke? Ligesom det nu kommer. Men... Og så i den sidste ende, så er jeg jo i Sydney, ikke? Hvad var den største oplevelse på den tur? Det må jeg jo nok sige, at det var det, jeg havde forventet mig, at det var dyrelivet dernede i Australien. Det er jo ret specielt at cykle langs med vejen, eller langs med steder, hvor kænguruer og emuer, de løber ved siden af vejen. Det er jo en oplevelse i sig selv. Jamen, var det sådan, du stod en gang imellem, når du synes, du skulle nyde de smukke syn? Hvad for noget? Stod du af cyklen ind imellem for at nyde de smukke landskaber og dyrene? Ja, altså, jeg stod jo af cyklen for at nyde dyrene, ikke? Og var der tid til det? Ja. Jeg havde jo hele dagen på landevejen. Ja, på landevejen. Ja. Afsted. Men hvor mange timer cyklede du om dagen? Det var i gennemsnit 9 timer om dagen. Et sted mellem 8 og 9 timer. Og undervejs, så må man vel også proviantere. Hvordan gør man det? Hvor står man af? Hvor spiser man? Det var jo ret specielt i de områder også, fordi der var op til 300 km imellem steder, hvor jeg kunne proviantere. Og så måtte jeg jo købe ind om morgenen på det sted, jeg forlod til hele dagen. Ellers så måtte jeg forlade mig på Australiens velvillighed, og det lykkedes hver eneste dag. Jamen, hvordan reagerede lokalbefolkningen på sådan en mærkelig dansker, der cykler afsted? Jeg måtte jo indimellem forklare dem situationen, altså hvorfor jeg skulle op og køre, fordi jeg havde jo ikke telt med. Men da jeg fik dem forklaret situationen, så kunne de godt forstå, at det der med at overnatte ude i bushen, det var ikke lige sagen. Vidste du så aldrig, hvor du skulle overnatte, eller hos hvem? Jo, jeg vidste godt, hvor jeg skulle overnatte, men jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme frem. Det måtte jeg tage den ene dag efter den anden. Jamen, der må der have været nogle grimme overraskelser undervejs på de 3-74 dage. Det er jo det, jeg nu lige skal hjem og tænke lidt over, og så tænke de dage der igennem. Nu er du kommet tilbage. Hvilke reaktioner har du fået fra dine familie og venner? Nå, men nu er de jo vant til mig, og så den helt store reaktion har jeg ikke fået fra dem. De kender mig jo, og så ved hvad jeg har gjort hver år de sidste mange år. Jeg pynser på, når du nu har cyklet så meget og er en cykelfreak, det kan vi sagtens sige. Har du aldrig haft lyst til at blive professionel cykelrytter? Jeg må ærligt erkende, at jeg er ikke en Bjarne Riis. så jeg kan kun køre 30 km i timen, og det er jo ikke nok, når man skal hamle op med de gode. Har du allerede nu fundet ud af, hvor du skal hen i verden næste gang? Nu har jeg lovet min kære fader at slappe lidt af. Så 14 dage nede i Alperne, det bliver nok resultatet. Godt. Ja. Men det er jo også dyrt, ikke? Hvor mange penge har du brugt på din tur? 45.000. 45.000? Ja. Jamen, tillykke med resultatet, og god tur næste gang. Ja, tak skal du have. Godt, nu vil jeg bevæge mig herover i Bryggersid. Det er jul, vi kan ikke komme udenom det, og der er måske mange, der allerede har anskaffet sig et juletræ og begyndt at pynte det, men så mangler det måske en... Er du ikke en lille smule vanvittig? Det siger de jo, dem der kender mig. Og det er der vist ikke noget at sige til. Lars Nielsen fra Hobro bruger nemlig al sin fritid på cykling. Hele verden har han set. 4 Guinness-rekorder har han. Og så cykler han mere end 20.000 kilometer om året. Argentina, Chile, Peru. Det skulle være alle tiders. Så har jeg så bare gjort det, at jeg forlænger jo turen lidt op af jer, når nu jeg er oppe på de kanter. At jeg simpelthen siger, så cykler jeg fra spids til spids. Og det gør han så, den gale nordjyde. Fra 9. marts står den på cykling. Masser af cykling. Fra Kap Horn gennem hele Sydamerika til Mexico. Og derfra videre gennem USA, Canada og til Alaska. 4 måneder og knap 21.000 kilometer bliver det til. Men hvorfor lige Sydamerika? Der er jo bjerge og alt muligt. Det er... Ja, masser af bjerge. Men vi kan prøve at kaste blik på den cykel, jeg skal cykle på. Der er en speciel gearing på, så jeg gerne skulle kunne klatre de bakker der. Kan vi gå ind og kigge på den? Det kan vi godt. Okay. Cyklen koster den nette sum af 14.000 med det hele.
Stillet er af stål, så det kan svejses, hvis det går i stykker. Hjulene alene koster 3.000 kroner. Og så var der jo det med det helt specielle gear. Dem, der har forstand på, de ser jo nok først på den her mega lange arm her. Og så de sidste 2 rækker tænder her inde bagved. Det er sådan, at den rækker fra 11 og så til 34 tænder bagpå. Det er simpelthen for, at jeg kommer op og cykler 17-18.000 kilometer i bjerge. Så vil det være rart lige at have sådan et panikgear her bagpå, hvis jeg går koldt nogle gange op ad de bakker der. Men det med at gå kold, ja, det ligger ikke rigtigt til den seje jyde. Det største problem, han forventer, det er som en sproget. For det første, så kan jeg ikke kviderspansk. Men jeg har været lidt forudseende, og så købe en spansk parlør. Og så må jeg jo stå og læse op af den ved receptionen, eller hvad der nu er, i håb om, de kan forstå bare lidt af, hvad jeg siger. Ellers må jeg jo bruge tegnsprog som sidste udvej. Og turen er altså på 20.500 kilometer. På internetadressen longrider.com kan man under hele turen følge Lars Nielsen. Om et øjeblik står den på Vildsvin og Magasinet med. At cykle strækningen Sydamerika-Alaska på 5 måneder. Lars Nielsen har en stor lidenskab i livet. Det er at stille sig selv enorme udfordringer på cykel, og så bare rejse ud i verden. Man kan roligt sige, at det er historien om en Hobro-søn, der voksede op og faldt langt fra stammen. Hej. Kom her. Lars Nielsen er 45 år og bor i dette hus sammen med sin far, der til daglig ikke hedder andet end fatter. I 21 år har sønnen med jævne mellemrum rejst ud i verden for at cykle lange distancer, for eksempel USA rundt, alene i sadlen. Hjernen den bliver fuldstændig tømt fra alle tanker, man går og tumler med i hverdagen. Og jamen, jeg sidder og betragter naturen og dyreliv, ikke? Jo, man er bare sig selv. Har du selv rejst meget? Nej. Nej da. Det eneste udland, jeg har været, og det er Sverige og Norge, du. Nej. Jeg har holdt mig hjemme nu. Det er helt sikkert. Det der rejse med, det er mig, du. Han er ved at pakke grejet til sin næste tur, og denne gang bliver det ikke kun en fysisk prøvelse for Hobro-sønnen. Der kommer så en anden udfordring ved den kommende tur, det er jo så det spansk. Hvad kan du sige? Buenos dias. Så kan jeg da komme i kontakt med dem. Du kan ikke snakke spansk? Overhovedet ikke. Jeg tager en par lører med, og så kommer der... Det ved jeg da godt. Der kommer en par gloser på hver eneste dag. Han flyver til sydspidsen af Sydamerika og skal i de næste 5 måneder cykle 20.000 kilometer op til Alaska på cykel fra Hobro. Hvor langt er det længst, du har været væk på cykel? Ja, hvor langt var det her? Det lå sig at lade være med at snakke om det, og det var den 10 kilometer, du. Det er noget at snakke om. Nej. Herfra til arbejde? Ja. Herfra til arbejde, ja. Jo. Nej. Jeg lader cyklen stå, du. Det er helt sikkert. Okay, fatter, han er ikke særlig glad for den her tur. 121 dage. Det er sådan lige i overkanten. Lars Nielsen er ungkarl, og som han siger, der er ikke plads til en kvinde med alt det cykleri. Fatter er også fuldt beskæftiget, når sønnen er på tur. Man kan jo ikke. Man kan gå 10 skridt i byen uden døren, så skal de høre til ham. Hvad 10 er han tager afsted, og hvordan han går, og sådan noget. Men det er også godt nok. Folk der i byen, de er meget interesseret i, hvad han oplever. Hverdagens trummerum her, kom lidt væk fra den. Det er sådan set det, der trækker. Ja, men til sådan en mand... Kilometer eller 3 gange rundt om jorden har Lars Nielsen tilbagelagt på cykel på alverdens landeveje. Men en ferietur til England satte en brat stopper for oplevelserne. Jeg blev påkørt bagfra af en Land Rover, fik jeg så at vide bagefter. Og som det kan ses her på det kort her, så er der tegnet lidt ind.
Og det ender så med et kryds derovre vest for London, hvor turen den fik en brat ende. Det viste sig, at Lars havde brækket ryggen, og at hans venstre ben var lammet. I de første 3 måneder efter ulykken var han lænket til sygesengen. Med den virksomhed, jeg har haft, fysiske virksomhed, ikke også, i min fritid, så har det ikke været særlig nemt at ligge på langs i 3 måneder. Jeg har haft nogle nedture, men så har jeg så tænkt på, at hvor mange gange jeg har fået at vide, at jeg var særdeles heldig på nogle punkter. Og de optimistiske meldinger, jeg har fået fra lægerne, dem har jeg så tænkt på, de gange jeg har været langt nede. Lars har været heldig. Han er nu ude af sygesengen, og lægerne giver ham store chancer for, at han får førligheden tilbage. Men det eneste, han kan i øjeblikket, er de daglige ture på motionscyklen. Nu har jeg jo aldrig prøvet det før, jo. At bevæge mig så lidt. Så det bliver meget skægt at se til forår og sommer, når jeg har en grusom masse energi i overskud, at det skal gå ud over mine cykelkammerater, når vi kommer ud og cykler. Men som sagt, jeg kan ikke gøre mere. Så det er alt. Racerkøreren Tom Christensen skifter sin Audi-køredragt ud med Bentley. Skiftet sker i forbindelse med Tom Christensens forsøg. Så tager jeg sådan 3x30 her, og så bagefter, så vender jeg. Det er op ad bakken for langturskongen Lars Nielsen. Han har cyklet 128.000 km rundt i verden. En ulykke for 2 år siden var tæt ved at sætte en stopper for eventyret. Han blev kørt ned af en bil i England. Og så vågnede jeg op nede på vejen med en brækket ryg, jo. Med efterfølgende 5 uger på sygehus og 2 måneder herhjemme med korset hernede i sengen. Inden genoptræning med rollator og krykker, og det begyndte. Lars Nielsen er flittig gæst hos fysioterapeuten. Det har bragt ham tilbage på cyklen og et imponerende comeback. En tur på 2.300 kilometer, trods men efter ulykken, en ødelagt muskel i det venstre ben. Udfordringen bliver selvfølgelig det større, at jeg kan slå mig lidt på brystet. I det tilfælde her, jeg kom op i 3200 meter med 1,5 ben. Med start i Chile gik turen gennem flere sydamerikanske stater, blandt andet over Andesbjergene. 33 hårnålesving. Og gennem nogle strabasser, der satte sine spor. Sådan ser min bukser ud efter anstrengelser. Næste år vil han fejre sin 50-års fødselsdag med en tur til de få amerikanske stater, han endnu ikke har krydset på sin cykel. Gerne med en finale på Hawaii. Det vil jo være meget passende med en slapper på Hawaii som afslutning på de USA-ture der. Sådan jeg simpelthen kan sige til folk, ved I hvad, jeg har cyklet igennem alle USA's 50 stater. Jeg har noget, jeg skal have bevist for mig selv og så alle andre. Der er gang i Lars Nielsen i noget. Nu kan det møde en mand, der heller ikke lå sig stoppe af en dårlig. Mange tak. Han har lavet en soloplade, og herfra skal vi høre et nummer. Der kommer en herre, der beholdt sit borgerlige navn, Hansen. Men gudskelov har han et rigtig flot fornavn. Her kommer Johnny Hansen.